I dag der har jeg min søster med. Hej. Og vi skal lave sådan noget, hvor man har sådan en lille stik på, og så får man et spørgsmål. Og hvis man svarer forkert, så klasker den lige ned på. Og det gør rimelig ondt. Så ja, vi har 5 spørgsmål til hinanden. Og ja, du starter bare. Okay. Hvem skal så Okay. Hvad er min yndlingsfarve? Blå og grøn, blå og sort, blå og orange. Blå og grøn. Det var forkert. Det var blå og orange. Så er det min tur til at have et spørgsmål. Du har ikke en mærke. Ej, den skal lidt længere ud. Nu græder mit øje sgu. Den skal lidt længere ud. Nu græder mit øje. Okay, jeg skal stille mig et spørgsmål. Okay. Hvad er mine yndlingsfarver, hvis det ikke må være pink? Blå og grøn, blå og sort, eller blå og hvid? Blå og grøn. Det er blå og sort. Så tager den mig. Ja. Okay, så stiller du mig bare et spørgsmål. Okay. Hvad? Okay, hvor mange år har jeg gået til spring? 1, 2 eller 3 år? 1 år. 2 år! Hvad er det min tur? Shit, det går ondt. Helt vildt. Det går ondt. Jeg kan godt love for mig på mærker. Okay. Hvad er min livret? Nej. Kebab, McDonald's mad eller indianermad? Du elsker ikke det. Jeg tror, det er McDonald's mad. Kebab til farmand. Au, se! Okay, så er det dig, der stiller mig Jeg et. får rigtig mange mærker. Okay. Når jeg hedder, hvad har jeg mere? Ja, det var det ikke. Hvad er mit yndlingsfag? Enten svømning, billedkunst, matematik eller dansk. Det er 4. Du må kun vælge 3. Ligegyldigt. Nej, vent det. Så Okay, svømning, billedkunst eller matematik. Matematik. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, det er rigtigt. Er det? Mm. Okay. Har jeg sagt det før? Ja. Nej. Okay. Hvad for et spil vil jeg helst spille lige nu? Har du skrevet det? Ja. Sling Kong. CSGO. Hvad er det? Det er et spil. CSGO. Eller Cage Clicker. Slinkeren? CSGO vil jeg helst spille lige nu. Det er et skydespil. Og du må også gerne tage min. For sat. Du må også gerne tage min langt ud. Jeg har mega mange røde med. Ja, det man kan faktisk tydeligt se det. Sygt. Kom. Er det ikke sødt Man for kan mig? prøve, hvis man... man kan mærke, så det buller lidt ud. Kom. Ja, okay. Prøv lige at slappe af. Okay, jeg kan... Ja, tag lige lidt længere. Der. Okay, hvad vil jeg helst spille? Har du også det spørgsmål? Hvad er nu det hedder? Slinkang, Toilet Time, eller spille der pingvinspil. Stinker. Hvad? Toilet Time. Fuck, det gør ondt. Så har vi ikke flere spørgsmål, vel? Har du et? Ja, du har også... Du har kun stillet mig 3 spørgsmål. Har jeg? Ja. Nej, du mangler også at give mig en livret. Nå ja. Og et eller andet mere. Et spørgsmål mere, som jeg ikke må vide. Nå ja. Okay. Hvad er
fag. Håndværk og design, eller billedkunst, eller idræt. Det er ikke idræt, tror jeg. Ej, det må ikke være så langt. Det er længere fjern. Kom nu, Miko. Okay, var det håndværk og design, billedkunst? Eller idræt. Lige her kommer til at ramme det, kan jeg tror, det er håndværk og design. Det er forkert, ikke? Au. Jo. Hvad er det? Idræt. Jeg troede, du havde idræt. Nej, jeg elsker idræt. Fuck, det er synd for mig, det her. Det synes jeg også. Jeg er bare så god. Jeg tror, du skal spise en jellybeans til sidst. Nej. Og man skal spise en jellybeans, hvis man taber, og du har ikke svaret rigtigt på nogen spørgsmål. Se, det er beanbooster. Og jeg skal må selv bestemme, hvad det skal være. Nej. Jeg tror, jeg vil den der bræk og fersk. Nej. Fordi det er ikke den værste. Okay. Hvad er min livret? Kebab. Pizza. Eller... Kig også lidt derhen. Kebab, pizza eller... Så bare for det på den for. Burger. Jeg ved det. Kebab. Det er kebab. Jo, Miko, det siger du altid. Nej. Det er kebab. Nej. Du vil lyve, hvis det er kebab. Nej, må du ikke få det. Nej, det er ikke. Det er kebab. Det er kebab. Du kan kun tabe nu faktisk, men... Jeg har en ting. Ja, og du kan... Ikke bare om ikke, hvor jeg har de røde mærker der. Men du kan kun tabe. Du ved godt, jo, det gør vi godt lige her. Det er sundt, Miko. Hvilken slags hunderace gad jeg helst at have? Som jeg ved det jo ikke. Hvilken slags hunderace synes jeg er nuttet som valg? En Labrador, en King Charles eller en Golden Retriever. En Golden Retriever, den der som Bette Jesper har. En Labrador, den der mega nuttet, som mormor har. Og sådan en som... Labrador, en sort. Den der ja, og hvad er det sidste? Det var en Golden Retriever. Er det ikke sådan en... Det er sådan en, som Bette Jesper har. Jamen, du skal have 3. Det har jeg. Jeg har spurgt nogle 3 forskellige ting. Sådan en, som Bette Jesper har. Sådan en, som mormor har. Og hvad er den sidste? Sådan en, som... En King Charles. Sådan en, som Helle. Ja. Sådan en Sitte. Ja. Jeg tror, det er en King Charles. Bertha, hvad er det? Det er det jo! Nej, det er ikke. Det er en Golden Retriever. Nej, det er det ikke. Det er en Golden Retriever. Du kan selv se, at jeg har skrevet det. Svar, en Golden Retriever. Nå. Mand. Prøv lige at vise det. Hun ligner sådan en total tiger, mand. Og mig, og min hud, den er sgu dejlig nok. Okay, kom nu, jeg har ikke til. Nå ja, det har du også. Det her, det ved jeg ikke. Men jeg vinder ligegyldigt ved, så... Okay. Ej, ikke så langt ud. Hvad er min... Jeg er kattemenneske, et hundemenneske, eller kaninmenneske, eller hvad man kalder det. Du er et hundemenneske. Fuck det! Nå, jeg vælger lige en. Prøv at lugte noget hurtigt. Nej. Jo, prøv lige godt. Det lugter af ren lort. Jeg skal lige hente en skål. Nej, du kan godt. Og jeg skal hente en Du skal spise. Jeg spiller ned i en sodavandflaske. Det gør du også. Jeg har noget vand inde på værelset, jeg skal lige hente. Viggo, du skal også lige selv proppe dem op i her bagefter. Det her, det smager simpelthen så klammer, at det er helt sindssygt. Men man kan slet ikke forstå det. Skal jeg være rigtig led, så tage brødet ned. Og du skal Ved du, hvad jeg hentede? Jeg har hentet Du skal trykke på den i jeg mindst hentede 5 sådan en sekunder. her. Og jeg har hentet Du skal sådan en tyk. Du skal trykke på den i mindst 5 sekunder. Jeg skal lige have noget. Ej, du skal gøre det i 7 sekunder, siger vi. 5 så. Og 3. Og hvis den er god, så... Hvad er det? Kraftigt surt. Nej. Skal jeg... Enten er der hundemad. Enten vælger jeg hundemad. Eller bræk. Min arm går skide. Og du skal tage dem begge to i munden. Nej. Bare om jeg kan kun have en. Ja, det ved jeg godt. Okay, jeg vælger bræk. Og du skal have den ind i 5 sekunder. Nej, du skal lige først tage mig pakken igen. Tag lige den her ud af pakken. Fordi det skal jo lige. Tag den der ud af pakken.
Du satte dig lige om på den, jeg vil have en ny. Der er sgu ikke... Jo, der er det. Ej, jeg vil have den uden pletter. Okay. Den med pletter, den dårlige. Ja, det tror jeg godt. Der er ikke engang nogen tyggegummi. Jeg tager en tand. Der er ikke engang nogen tyggegummi i den her. Jo, der er. Nej, der er jo ej. Bertram, lad være. Hvad skal du sige? Bertram, lad være. Hallo, Bertram. Jeg skal have en tandpasta bagefter. Nej. Det skal du godt nok ikke. Det kan jeg godt nok. Jo. Ah. Jo. Nå, nu. Jeg skal have de her to. Nej, det skal du ikke. Du skal kun have den ene af dem. Nej. Jeg skal have den. Det kan være, at jeg skal have en tandpasta bagefter. Nej! Okay, kom. Jeg er klar. Jeg er så klar. Jeg er klar. Og du skal have den inde i 5 sekunder. Okay. Nej, du har ikke tykket på den endnu. Du skal tykke på den, før det begynder. 1, 2. Du kan ikke holde den inde i 5 sekunder. Så hun tager sgu lige en mere. Og du tager den med Trutti Frutti eller stinkende sukker. Og vi håber selvfølgelig, hun får stinkende sukker. Og du skal have den inde i 5 sekunder. Jo. 3, 2, 1. Nej. Du skal tykke på den, før det gælder. 1, 2, 3. Yoghurt. Hvad var det? Hvad tror du? Hvad tror du for det? Var det? Nej, det var det ikke. No. Men vi siger hej herfra, og vi ses i den kommende video. Hej hej.